at det var mig, der fik lov til at skabe det til jer. Og så derfor vil jeg lige rette en lille tak til jeres kunstudvalg. For cirka 18.000 år siden, der skrumlede der en sten afsted med isen op fra et område i nærheden af den store svenske sø, der hedder Vänern. De store sten, de blev skubbet afsted af isen. Man kalder det randsten. Det var den sidste istid, som hedder Nordøstisen. Og netop denne sten, det er en kildediabas. Den stoppede imidlertid sin rejse i en kæmpe bunke grus, da istiden stoppede og isen smeltede. Den lå i en grusgrav ved Kønby, som ligger i Isefjorden, ikke så langt fra Frederikssund, hvor jeg bor. For et års tid siden, der kørte der en kæmpe stor gummiged rundt og gravede grus. Og plump, så kom stenen ud i lyset igen. Jeg kom forbi, hvor jeg går tit rundt i grusgraven og kigger efter sten. Og så jeg med det samme, at den her sten, den var super. Stenen har ligget i mit atelier i Frederikssund og ventet på, at jeg skulle få brug for den en skønne dag. Og tænk jer, den skønne dag, den oprendte, da jeg fik denne opgave til dette flotte sted. Jeg skulle lave en skulptur, som skulle hedde Fællesskab. Jeg har forsøgt at udtrykke fællesskab og de lidt skæve eksistenser, som bor og færdes her. Og jeg har arbejdet og gjort mig rigtig umage på at skabe en fin balance mellem det kunstneriske arbejde og respekten for stenens natur. Så vi lever jo i en tid, hvor alt går forfærdeligt hurtigt. Computerskærme blinker og flimrer, og information suser afsted gigaskridt. Og vores tommelfinger, de fiser og farer hen over tastaturen på vores mobiltelefoner, så vi kan holde styr på vores børn. Alt går bare sindssygt. Men prøv lige at se på skulpturen, når vi får rykket det her hvide klæde af om lidt. Den står bumstille. Dag efter dag, den flytter sig ikke to. Det er det, jeg synes, der er så fantastisk ved at have en skulptur. Ja, jeg vil næsten sige, jeg tror, det er en skulptur. Jeg håber, at I en gang imellem, når I går forbi, så lige vil jeg lade jeres øjne hvile på den et øjeblik, og så fornemme den ro og balance, som jeg synes. Det er mit håb, I vil tage den til jer og komme til at holde af. Da vi satte skulpturen op sidste torsdag, der kom der en af jeres medarbejdere. Han har cirka samme frisyre som mig, og lidt mere lave. Det kunne jeg ikke have. Han spurgte, hvad skal det forestille? Se, på væggen hjemme i mit atelier i Frederikssund, der har jeg skrevet noget, som jeg har klippet ud af en avis engang. Jeg ved desværre ikke, hvem der har skrevet det. Jeg vil ønske, at det var mig, der havde fundet på det. Der har jeg skrevet, den abstrakte udtryksform ikke umiddelbart forklares, men skaber sit eget liv og energi, og indtryk og oplevelse skabes i besluterens fantasi. Nå, så må vi se. Og jeg ved godt, hvem jeg kan her plak. Ja! Ja! 1, 2, 3. Da vi satte skulpturen op, der snakkede vi lidt om, hvordan det ville se ud en gang. Så lovede jeg Henrik at tage en lille en med. God weekend, så. Inden jeg begyndte at rumstere.